Velkommen til en Guldtum vlog. I dag der bliver det crazy, mand. Vi skal til Guldtum, og jeg glæder mig sindssygt. Jeg har mit Guldtum outfit på, og I ved godt, hvad det vil sige. Voilà, vi skal til Guldtum. Jeg er en lille smule travlt. Det starter nu. Frede, han ligger og sover. Altså, Frede er min plads rundt i år. Hvorfor fanden valgte man lige ham, ikke? Fred! Du skal op for fanden, Fred! Hvorfor? Fordi der er Guldtuben, mand! Fuck, hvor var det sådan noget? Du kan ikke bare kynde det på mig! Nej, men du er klar, jo! Jeg er da klar, jeg er dumme i går aftens, så er du kæft, selvfølgelig er klar. Jamen, det er det på. Hvad mener du? Kan du ikke se, hvad der er anderledes her? Du har en hat på. Nemt. Skidt spottet, faktisk. Guld! Kom. Altså, du mener det? Er det der dit outfit? Ja, selvfølgelig er mit outfit. Hvad snakker du? Prøv lige at kigge på mig, jeg er jo... Kommer du lige ned? Nej. Jeg har lidt travlt, ikke? Var jeg klar? Ej! Ny single ude. Ulla, godt at høre den. Spejl! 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 Spejl. Duk på spejlet. Så tør jeg dukken af fra din. Fuck, vi kommer til at matche den røde løber for sindssygt. Enten så tror de, at jeg er din retarderede storebror. Du er min bodyguard, Fred. Det kan vi sige. Du smadrer nogen, hvis der er noget. Lå det? Selvfølgelig. Hvis Rasmus Brohave kommer over og siger... Prøv her. Jeg banker både kvinder og bare. Helt over. Ej, jeg tror gerne, at Fred vil smadre dig. Nej, det vil jeg ikke. Nå, vi skal. Du sagde lige, du ville banke. Hvis situationen bød sig. Du er model? Jeg er model. Jeg har været model. Det er faktisk øst. Det er faktisk uden at plære med det. Hvem har du været model basic for? Fred, han har været model, men det har jeg også. Dengang jeg var lidt tyndere, ikke? Frontbillede, det er rigtigt. Hej! Hej! Skal I til Guldtuben? Ja, det skal vi. Tag lige hold. Er I fra Randers? Nej, jeg er fra Vordingborg. Ja. Endnu bedre. Breezers! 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 Vidste I godt, at Fred har været model? Nej. Fred, kom. Står vi ned? Så det er jo fedt. Hej, Pia. Hej. Du skal ikke fange stå og sige, at du har været model, når du ikke har. Det har jeg. Nej, du har. Kig nu her. Uddannelsesguiden. Hvem er det? Det er sgu da en young. Er det dig? Han har været model. Har I set det? Det er sandt. De griner af dig, men fint. Ja, det gør de faktisk. Hej. Tror jeg, hej. Har du stemt på mig til Guldtuben? Ja, jeg stemmer på dig. Kan du ikke lige lave en ollie? Tror du på, at jeg kan lave en ollie? Ja. Nej. Nej, det tror jeg ikke. Okay, hvis jeg laver den her ollie her, så vinder jeg fucking hele Guldtuben. Pas på. Det gør du. Pas lige på, Eva. Ja, bare lige vent. Ja, ja. Det var tempo. Jeg kan lave en kickflipper. Åh, fuck den der. Åh, for fanden. I orden, det der, boys. Så taber jeg guld. Nå, okay, vi har spoilet. Jeg taber, desværre. Fred? Okay, bolle, stop. Ja. Inden vi hopper til Guldtuben, så skal vi lige lave et lille vedmål. Ja. Måske vi ved på, at jeg hænger lige herovre på en kæmpe plakat 20 meter. Jamen, det vil jeg ikke vide med. Og ved du hvorfor? Fordi jeg har set. Hvad er du? Din største fan. Du er i hvert fald også den mindste. Det er bare lavt, det er bare... Altså. Dreng, okay, dreng, hvor meget skal ved på, jeg hænger derop? Jeg tror ikke på det. Nej. Prøv at kigge her. Au, drengene! Drengene! Au! Jeg er pisse. Ved du, hvad jeg også spurgte? Mørker kraftedeme også derovre. Hvor meget skylder den? Jeg kan få en af jeres Yeezy-sko. Er de real? Ja. Du vil også være handel for. Kig op. Det er film. Gør det sikkert. Prøv at kigge op, hvem der er der. Ja, det er mig. Hej. Prøv lige at kigge op. Ja, det er mig, der er der. If you don't understand Danish, it's me up here. Hej. Kan I se, hvem der er deroppe? Det er dig. Hej, Albert. Hej. Skal ind og se film. Det skal du. Lå det. Okay. Kom, Fred. Jeg er alle steder. Prøv at kigge, hvor stor den er. Hvor er dreng, dreng. Hvem er der? Det er dig. Dyrlund. Og hvem er Albert Dyrlund? Det er dig. Ej, Fred. Prøv at kigge, hvem der også er der. Er det mig? Nej. Verdens fedeste film. 4. oktober. I skal ind og se filmen, ikke? Albert! Ja, det tror jeg. Vi skal til Guldtuben. Jeg tror altså, jeg er. Jeg burde være over Albert station, jeg. Har du så set der? Så der. Nej, så forsvandt den. Nej. Bare send en imod. Kom nu, kalder. Må jeg vise dig noget herovre, min ven? Prøv at kigge. Hvad så? Kan du se, hvem der er der? Der. Den er svær, ikke? Den er ret svær. Det er sgu da en lyshåret pige, mand. Der er hun. Det er lige ved siden af, Fred. Der er hun. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Alle kan sgu da se, at det er en blondhåret pige, der er der. Alle kan sgu da se. Det er noget med, at du har med hende der. Det synes jeg ikke, vi skal snakke om her. Film lige udefra. Se. Pøs. Au, hvem er også lige der, hva? Kan du danse lidt, Fred? Nej, ikke lyde med. Men helt seriøst. Jeg ved godt, vi går og laver lidt sjov med, at jeg hænger på alle de her stationer her. Eller Ørestadstationen til Guldtuben. Og det er sindssygt, mand, at vi hænger her. Det er mega nice. Det er fordi, jeg kom ud med en film. Kan man overhovedet se mig, Fred? Kan du se? Ja. Jeg kom ud med en film her 4. oktober. Og det bliver sindssygt. Prøv at høre, venner her. Jeg vil sige til jer, vi har gala-premiere. Fuldstændig ligesom Guldtuben her. Rød løber det hele foran Imperial Biografen. Hvor I simpelthen kan komme fra klokken 18 af den 2. oktober foran Imperial. Og der vil være alle mulige kendte og gang i den. Og der er langt
arrangerer vi filmen og laver årets vildeste galla, fordi jeg har ikke sagt, hvor sygt det her er for mig. Jeg laver en film, eller vi har lavet den, og det har jeg altid gerne ville. Og nu laver vi det endelig, og det er sindssygt det ude. Og jeg glæder mig så meget. Jeg håber, I vil hoppe ind og købe billetter og støtte og være en real Daddy D-fan. Og det er ikke bare en dokumentar om mig, det er en real film, hvor vi laver skuespil. Det er sjovt, der er sang med. Jeg glæder mig. Fred, nu skal vi til kultur. Kom. Jeg kan ikke gå, eller? 4. oktober. Hvad er det her? Er det din film? Ja. Hvorfor har du ikke sagt, du hænger der? Det er lige sagt. Nå, vi er travlt. Er du klar, Fred? Nej. Vi kommer herover. Det var fedt, du fik ordnet det der med billetterne. Det der sker, det er, vi har ikke nogen billet til Fred. Fuck mig selv. Fred? Det bliver fedt. Nej, men jeg skal lave tog, Albert. Fred, please, du venter her. Det er, fordi jeg skal make up'en og sådan noget. Så venter du her, og så kommer jeg tilbage, okay? Tæller til 10. Ja, hej. 1. Lykke nu. 3. Jeg går simpelthen her, jeg kan slet ikke finde det make-up, men jeg finder det. Tror jeg, fundet, bro. Hvad så? Så er du klar til os? Prøv lige, hvad sker der? Hvad fuck laver du, mand? Du sanger jo, du er ikke vlogger. Hvad laver du? Jeg ved ikke, hvad der sker. Når du tænker på det der, er du blevet vlogger, eller? Ja, jeg er blevet halvt vlogger. Fedt, jeg har sat mig op her. Jeg har noget, jeg er straight up her, ikke? Mere, straight up gangster. Er du blevet vlogger? Ja, jeg er vlogger. Det er Kevins vlog. det kan jeg ikke top. Jamen, jeg var nødt til at efterlade Frede. Han må ikke komme ind. Mener du det? Han er også, altså han. Ja, selvfølgelig. Altså, han er også lidt. Ja, skal vi snakke. Jeg tror, jeg har fundet Albert make-up room. Okay. Så hvor det er jo helt fucked. Jeg er ikke gået herover for ikke og Albert danser. Pia? Det er også. Hvor er min makeup? Har I set min makeup et sted? Ja. Yeah. Jeg skal bruge din hat. Tag den. Tak. Pia, dans lige, kom. Dans, er vi okay? 6 7 8 9. Nej, Pia, bliver jeg lige med på den. Jeg er med på. 2 1 nu. Danser med mig. For nu kan jeg danse som Bieber. Det er der nu ikke kan lide mig. What? Lad os have at danse. Albert. Det er fordi, jeg optræder til Guldtuben med min nye sang. Albert Dance! Kan du sige det? Albert Dance! Jeg skal lige have make-up. Er det dig, der er make-up lady? Yes. Så sætter jeg lige noget romantisk musik ind nu. Skønt. Skal jeg bare sætte mig ned i sofaen? Nej, det skal du ikke. Du skal herover, Albert. Nå. Nej. Jeg putter lige med din hat. Hvad gør du? Skal nok få det af. Altså, ja, Guldtuben, det bliver da også bare vildere og vildere hvert år, vil jeg lov at sige. Er du single eller noget? Ja, det kan jeg. Jeg vil lige sige, at jeg måske også siger. Jamen. Du er ikke sikker, du har det været søde. Spørger jeg, om I vil have kaffe? Jeg vil gerne have en stor lejse med Coca-Cola Zero. Så vil jeg gerne have noget det mad. Det kan man seriøst ikke få her. Stor fed tog. Hvis jeg kan få en bøf, vil det være lækkert. To lækre danser. Det er det eneste, vi kan levere. Og så er du bare en skat. Right, Oni. Jeg siger bare, at du ser fantastisk. Jeg skal tilbage til min kammerat Frede. Han sidder og venter på mig. Sorry, Frede. Jeg har lige mødt en mand her, der hjælper mig. Jeg hedder Jesper. Så er der lige 10 spørgsmål på 10 sekunder. Hvad hedder du? Jeg hedder Jesper. Hvad hedder din kone? Anne. Hvor gammel er du? 44. Hvad laver du? Jeg styrer showet, faktisk. Mere end det? Ja, det er meget produceret. Det er meget selv. Frede? Walalala. Hej, Frede. Kan du se noget nyt med daddy? Du har fået glimmer i hovedet. Det ser rigtig flot ud. Kom igennem der nu. Så jeg bare tager med og regner med, at du styrer på det, så du ikke skal vende. Jeg er nødt til at sige. Jeg tror, det er noget med dit outfit, der gør. Ja. Okay, så er det rød lipper, Fred. Det her bliver fuldstændig kaos. Hej, Albert. Billede med dig. Som at være dronning Margrethe! Hej, Niki! Ja, Niki! Ej, hvor er det fedt, det her. Jeg skal ud. Jeg vil filme dig. Vi skal gøre alt, som vi overhovedet kan. Frede! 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 Du elsker det. Hvad spørger du om? Det er den her. Eller lorten! Lorten! Frede, så er der ro. Hvad siger du så, hva'? Panik jo. Du har tisset lidt, Kat. Hold fucking kæft. Okay. Ja, ja. Hej, det er mig, der er Frede, og bare sige tak, fordi I har sagt det for mig. Den største fan er lige her, Frede. Ved du, hvem han er? Må jeg få en autograf? Jamen. Tilly sang er jo emoji, yndlingssang. Det er min yndlingssang. Der er en anden fyr her i dag, der har fuld emoji sæt på. Det samme? Ikke det samme. Hold din kæft, prøv lige her. Vi skal lige... Der er nogen, der har fuld emoji sæt på over mig. Hvem? Du skal ikke sige, hold din kæft til Frede. Hvem? Hvem? Men når har jeg nogensinde sagt, hold kæft? Hvad gør man, mand? Tillykke med filmen. Lige med på vloggen. Vil I have et billede? Jeg giver dem et billede, altså. Jeg giver dem bare et billede. Her er dit billede. Tak. Bare send en emoji! Lupper vi bare en sted. Jeg har set, hvor jeg kan lukke. Vi er simpelthen til den mest fede guldtubefest. Men regner på det her. Ja. Der bliver en endnu federe gala. Det bliver vores røde løber 2. oktober. 2. oktober kl. 18. Fans, kommer med. Kommer og smider. Og alle YouTuberne og den største gala i verdenshistorien. Og regner, hvem er det her? Herovre. Produceren, der bestemmer alt. Det regner, der laver. Det regner, har pengene. Ja. Siger du skyld, Frede?
Nej, jeg går ikke. Jeg siger. Du skal på rød løber, ja, jo. Jo, du skal. Det er langt rød, jo. Jeg gør det. Jeg gider ikke. Jeg gør det. Farvel. Hej, Chrissy. Hej. Fuck, hvad siger du? Gør du, mand? Tak, i lige måde. Dem her mangler du en sikkerhedsnål. Åh, ja, det gør jeg faktisk. Så bare tager bare. Må jeg det? Har du det godt? Ja. Hej, Max. Max, hvad er det, vi altid plejer at sige? Faustix! Ved I, hvem det er? Det er Faustix. Ja, det. Hvorfor gør du sådan noget? Faust. Fordi jeg står lige til mit interview her. Albert er homo. Kan du gøre det? Står vi her og dækker, filmer nu. Så står vi her og dækker TV2 Lorry, og herover har vi spørger Kasper. Kasper, jeg har fået en ny karriere. Hvad siger du? TV2 Lorry. Så kunne du endelig blive til noget, hva'? Jeg glæder mig helt vildt til i aften. Du er min favoritsmand. Hej, Louise. Hej, Fie. Hvad sker der? Der er ikke mere med. Nej, det var god. Stop! Ja, nej, du stopper også nu. Spyt mig i hovedet, man skal fucking ned, man. Nej, man skal ned. Nej. Vi har snakket. Albert, jeg skal over interviewe sådan en mønster nu, så hej. Hej. Jeg har fået nøfler og monster af folk derude. Hallo, man. Må jeg ikke være med her, eller hvad? Hvorfor er det altid, I laver fede ting uden mig? Hvorfor laver altid ting uden mig, Albert? Fordi at det gør. Hvis du er med i den her film, så er det bare gået helt amok for dig. Du gider ikke at sige hej længere. For jeg er ikke med film. Vi laver også en tur, og vi skal faktisk lige snakke med dig om skurkeroller. Er dig og Jacks kæreste? Fjollerøv! Hvad så med jer, mand? Albert, du har taget plads. Jax, sidder han her? Sidder han her? Altså, det er spørgsmål for ham om, du skal da bare gå væk. Hvorfor er der ikke nogen, der siger det til mig, så kan jeg ikke sidde der jo? Nu må jeg tage andres pladser. Så vi laver det. Footy! Så mødes vi endelig i virkeligheden. Jeg fik at vide tidligere, at jeg ikke vandt nogen priser, så jeg tror, du vinder over vlogger. Er det kæresten? Så er hele familien Mønster her. I har fået en bror. Hej. Nej, hun vender sig og stiller nogle spørgsmål om 20 sekunder cirka. Hvad? Skal du være med i min film? Ja, det vil jeg gerne. Hvad laver han? Kender jeg ham der? I får børn hele tiden, mand. Et nyt barn hver uge. Hej, Albert. Hvor mange gange har jeg sagt til dig, jeg gider ikke, at du skal pille ved mig? Så får du 10.000. Jeg gider ikke have 10.000 kroner. Jeg vil bare gerne, at du skal være med at pille ved min nummer. Plads er der ikke plads nok der sted. Hej. Hvorfor sidder vi ikke og bor sammen igen i år? Der var nogle problemer med... og vi kan ikke have, at Astrid's BH falder af igen. Nej, men den falder aldrig af. Hvad var det så? Det var bare, fordi jeg blev så glad, og så var sådan, åh nej, hvad nu, hvis min BH falder ned, men det gjorde den ikke. Men den falder ned i år. Er det ikke rigtigt? Ja, jo, helt sikkert. Hvorfor har du farvet dit hår? Hold kæft, mand. Bare sæt den hjemme op. De sidste 10 nominerede. Jeg synes faktisk, du sagde mit navn bedre den her gang. Det er jo mig, der stemmer i år, og lige om lidt, jeg kommer også hele vejen op, så jeg har også nu her. Okay. Jeg præsenterer showet om lidt, så kan I høre min stemme. Det er mig, der stemmer i år. Vi er nomineret i... Ja. Nå, det er derfor, det lød som et eller andet, der var lidt forkert bygget. Ja. Nå, så var det bare dig. Skål. Hvad så? Altså, jeg er helt vild med det. Helt ærligt, ikke? Nej, der er fri bare, vi skal op. Ham her, han har taget det samme outfit på som mig. Nej, det er flot. Jeg havde det først, bror. Der er kun én ting, vi kan afgøre det der på. Det er en dance battle. Er I klar? To dans! Du starter! Ja. Ej, okay, vi bliver demonetized. Han er lidt mærkelig, ham der. Ja, undskyld. Først skal vi lige have en chicker herovre. Ja, er du single? Ja. Det er bare, at du ser sød ud. Nå ja, der er øl her. Skål. Og kald mig Lone. Og jeg skal optræde senere her, og det bliver crazy. Så vlogger vi. Albert Dyrlund for live. Det er mega fedt, mand. Tak. Jeg har selv tegnet det. Er det Kitty Boos? Kitty? Jeg kan godt høre, hvad du siger, men jeg vil bare lige gerne være... Du kommer til mig så mange gange, jeg kan simpelthen ikke magte det. Men Albert, jeg elsker dig. Ej! Hvad laver du, mand? Tak, jeg har drømt om det lige siden, at jeg så dig. Hvad fanden filmer du? Det er med. Så har jeg øl med til dig, Naja. Du lige stemme. Morten Mønster. Nej, det er mig. Kunne du høre, det var min stemme, Ronny? Ja, jeg kan godt høre det. Kasper. Er det ikke rigtigt, det er en god stemme? Ja, god tid. Med stemme der, ikke? Og kæft, den er lækker, mand. Det kunne godt flere af. Hvis I vil have flere med stemme der, så skriv. Ja, ja. Jeg stjæler footy-stame! Ja! Det var fordi, jeg stjæler hans stame. Du har også gjort det, eller det siger jeg ikke noget om. Superkiosken er mobile pay med Gigi. Med Kia med Hallo Rasmus. Af Goss Copenhagen, Plan og Christine Slot. Kog TV Danmark. Det lyder godt, det gør det. Tillykke med den, mand. Du har lavet gode vlogs i år. Få det tillykke. Er det klar? Vi vlogger hinanden, eller hvad? Hej, Julia. Jeg er jo sindssygt forelsket, ikke, Julia? Er det ikke sjovt, det er mig selv, der ramser det op? Fudder! Jeg sagde, at Futte ville vinde, og han havde fortjent det. Jeg sagde det.
Wow. Tillykke. Du var den rigtige vinder af den pris. Er det fuldt? Jeg stjæler den pris til dig senere. Det gør jeg. Ej, Fred, det skal du ikke. Jeg gør det. Du, det her kommer ikke med, Alper, fordi jeg stjæler den pris, fordi det var dig, der skulle vinde. Og med. Altså, med prisen for vores huske, jeg tror, vi er vedkommende. Vil du være skurken? Altid. Skud nu. Hvad sker der? Bombe, alarm i gang. Skud nu. Brand. Nej, hvor er det sindssygt. Max, er der brand? Jeg tror, det er en bombe. Nej, Max. Nej, Max, lad være. Jamen det tror jeg. Hvorfor kvæler de jo til? Det var det sjovt. Ja, lad os komme ud. Der skete et eller andet. Har du ikke engang begyndt at synge nu? Hvordan kan det allerede være ild? Tak for guldtuben. Hvad er det? Der er vand herinde. Vi er blevet evakueret. Hallo, jeg skal ind og optræde, mand. Alben, det er fordi, du skal ikke drukke derinde. Jeg skal da have min pris. Jeg tror, det er bombe eller sådan. Jeg så sådan en sort mand. Nej, okay. Skynd jer hjem! Skynd jer hjem! Yes! Fred! Red dig selv! Ej, Albert! Tekniske problemer. Vi er lige blevet kyldt ud, fordi der er gået brandalarm i gang også. Men Rasmus Brohave skal vel blive derinde, fordi han er vært. En kaptajn går ned. Min far har lige skrevet. Han er derinde nu. Han blev brændt inde. Jamen det er det. Rasmus, han skal blive derinde. Prøv at høre, der kommer brandbiler bare stille. Der er et eller andet barn, der har været pyroman derinde. Some fire! Ej, Pia, er I okay? Ja, det er bare, fordi jeg kunne ikke få fat på min far. Heller, prøv at høre, jeres far og fædre klarer den lige. Daddy Dyrlund ind igen og redde sagerne. Jeg klarede brændet. Jeg vil bare sige, jeg er her igen, jeg vil ud og klare det. Hvad? En popcornmaskine. Var det en popcornmaskine? Det var bare en pop. Fedt. Var du bange eller hvad? Nej, jeg var ikke. Nej, nu kommer det vigtigste spørgsmål. Hvem beskyttede du af dine børn først? Jeg sørgede for mig selv først. Albert, den vigtigste. Ja, der var jo kun mig. Kan du få vejret? Du kan godt trække vejret. Jeg kan godt få vejret, og jeg lurer for jer. Så tjek på det for fanden. Hvad er det, Simon? Brænd en popcornmaskine. Jeg har ordnet branden. Tillykke med prisen, Christian. Okay, tak. Det er velfortjent. Og så fik jeg at vide, at jeg skulle gå ud af bygningen. Det der skete, det var, at der gik en brandalarm. Ja! Jeg vil lette at slide på, for jeg Er vi klar til at danse? Vi skal op og synge nu og danse. Hej, Moses! Hej! Hvad fuck sker der for dit outfit? Er matcher vi fordi... Ej, men prøv nu at høre, du er jo taget... Han har tænkt... Så sluttede guldtuben, jeg lige optrådte. Det var sindssygt, mand. Hold kæft for det. Guldtuben er dejligt, grineren. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du så med. Og så glæder til filmen kommer ud 4. oktober, eller... Skal folk glæde sig til filmen? Ja. Så godt, vi ses. Ha' det godt. Hey! Anton, skal vi til efterfest? Jeg synes, jeg er ret fræk lige nu. Jeg kunne score alle damer i verden. Jeg kunne score Beyoncé. Jeg kunne spille selv Miley Cyrus.